Samme lost som de sidste 2 omgange. Her Nielsen initiativ. Vinterjet paraderne op. Ja, 3 år for penge for folk ud. Det er stort skidt for, man bliver nødt til at gøre det store nu. Meget lidt højde fint scoret i øjeblikket. Det er bare 7 arbejder på meget flade fødder højde fint. Brian også træt, men virker i øjeblikket en lille smule mere frisk end Holyfield, men tager mega chance for Brian. Ja, han bliver ramt dybt, og så bliver han skubbet ombord, som Gud hedder det, men bliver også ramt af Holyfield dybe. Væk derfra, kom nu, væk derfra, kom nu. Arbejde derud, er det sådan? Ja, det er rigtigt. Det er jeg brokker så over, han stanger og nikker skaller. Rigtig galt. Godt, Brian. Det var det, der skulle blive mere vinterkjær.